always and come to me again, yeah. Vi slår et slag for mange procenter. Tag nu med for fædrens inventer. Vi ved, at når tømmer man et banker, skal han holdes nede med endnu et anker. I form af flydende kost. Vi står i slag for mange procenter. Tag nu med for fadbamsen venter. Vi ved at når tømmer med en banker, skal han holdes nede med endnu et anker. Tag nu med for fadbamsen venter.